Han er tæt på, men Emilie, hun tur ret sikker ud. Men altså, det er vigtigt, at hun lige får samlet sammen på tingene. Caroline Laursen får igen arbejdet med de her vinkler og det hurtige spil. Og så lykkes det. Tredje gang var lykkens gang. Første sæt til første seedet og storfavoritten Emilie Francati med 6-2. Ja, kampen har efter en ganske god indledning med god modstand for Caroline Laursen udviklet lidt som ventet. Men lige lidt hjælp af det. Og Emilie fortsætter med at trumle videre. Ja, lidt mere offensivt spil for Emilie Francati, der bringer sig på 4-0, og klapsalderen, vi hører i baggrunden, det betyder, at lillesøster Helena Francati er blevet Danmarksmester i U18-rækken. Hun vandt altså en lille indbyrdeskamp mellem de to søstre om at blive først færdig. Men Monique, storesøster, følger efter lige straks. Ja, så gik den ikke længere. Det blev til den ventede sejr til Emilie Francati, og dermed også dansk mesterskab til Gentofte-spilleren med en sikker sejr i to sæt. 6-2 og 6-1 helt fortjent, men også cadeau til Caroline for at forsøge at gøre de rigtige ting, og også til tider lykkes med det. Desværre ikke helt konstant nok.